Plus. Hey Løjse, og velkommen til Bagekanalen. Det er TSM1400 her, og jeg har været væk længe på YouTube, det ved jeg godt, selv på min second kanal, men det har lige været påske. Og der har jeg selvfølgelig brugt noget tid med familie, og jeg har selvfølgelig også fejret min egen fødselsdag. Ja, I hørte rigtigt, jeg har haft fødselsdag nu her, og jeg holdt en stor fest. Og det skulle til. Derfor skulle jeg bruge lidt tid på det, og hygge mig med det, og det var meget sjovt. Men jeg begynder stille og roligt at komme tilbage med nogle flere videoer. Jeg har nogle videoer, der ligger og venter på at blive uploadet og blive redigeret. Men jeg har også en nyhed mere. Det er, at jeg er begyndt at få fat i et build. Og så tænker I, hvad er det for noget, han snakker om? Hvad snakker han med build? Jo, når jeg siger build, så betyder det, at jeg faktisk begynder at få mig en computer. Det vil sige, at jeg har været ude og købe en masse komponenter. Og jeg skal simpelthen samle den her computer. I skulle meget godt det der. Og det kommer til tiden til at gå lidt mere. Det vil sige, det vil jeg forhåbentlig gøre, at min redigering af videoerne bliver lidt sjovere. Og det kan forhåbentlig gøre, at det hele bliver rigtig meget sjovere. Og det gør jeg også, at det måske kommer noget mere PC gaming. Og ikke fordi jeg vil komme til at fjerne mig helt fra PlayStation, overhovedet ikke. Men jeg vil simpelthen begynde at lave nogle flere sjove ting på computeren. Det vil sige, at min second kanal vil også blive fyldt med en masse sjove videoer på PC'en. Og det kommer til at ske en masse sjove ting på den her kanal, det gør der. Og igen, som vi siger, jamen, jeg kommer ikke til at glemme PlayStation på den måde der. Overhovedet ikke. Men der vil komme flere sjove ting fra computeren, hvor jamen, der bliver spillet nogle spil, der er fra computeren. Altså, der kommer fås på computeren. Der er Roblox, vi vil komme. For eksempel komme på enkelte sjove videoer med. Hvor jeg prøver at lande. Men I ser, hvad sker der her. Og jamen, forhåbentlig skal jeg måske det grafiske på min kanal vil blive lidt anderledes. Fordi jeg har mulighed for at kunne redigere lidt bedre på tingene. I forhold til hvad jeg har nu, lige nu der bruger jeg bare min bærbar, som jo egentlig faktisk er mere med min studie-PC. Og den er sgu ikke meget værd til det her redigering. Den går ikke særlig hurtigt, den er halv langsom. Og det er noget juks, når man gerne vil have lagt nogle videoer ud så hurtigt som muligt selvfølgelig. Ikke? Så altså, det er noget der vil ske. Udover selvfølgelig, at der stadig vil komme PlayStation-videoer. Ikke noget der. Jeg tror, at vi har skudt noget helikopter der, så prøv at se, hvad har vi her. Det gik ikke så godt. Så det er nogle store nyheder, der er på vej, så jeg venter bare på, at komponenten kommer hjem til mig, så jeg kan få lov til at lave build, altså PC-build. Og det vil selvfølgelig gøre, at jeg også her i en nærmere fremtid vil lave en decideret video med det. Så jeg får lov til at se, hvad der er for noget. Soldier. Attempted Alpha has just been lost.
jeg skal lige huske, hvordan man flyver de her fly her. Det. Ah, nej, nej, så. Prøv nu udefra. Går måske lidt bedre. Au, det kan Nelle. Ej, det er just nogle kampfly, jeg fløj i der. Men jeg håber, I, at jer, der ser det her, og jer, der følger min kanal, I glæder jer lidt til hvad der sker. Ja, fordi det gør jeg. Og det jeg glæder mig unægtelig meget. Вот вам ваши медицины. Ja, hvad sagde han? Den kampvogn. Skal vi se, om vi kan klare det her? Wow, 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 wow. Det gjorde han så også. Og det betyder selvfølgelig også, at der vil være, nu vi lige vender tilbage til det med pacing, at der vil komme noget noget mere facecam. Hold da magle, mand. Ja, det er kamikaze-piloter, jeg flyver med, tror jeg. Der er Slytherin. Der er vist en, der har set for meget Harry Potter der. Så vi angriber den der. Det kunne vi ikke. Armen havde godt opdaget mig, hvordan det egentlig gjorde han da. En bandit.
east of your current position. What? Så fik jeg hjælp, mand. Han overrasker mig i stedet for. Ja, så er jeg ikke mere. Den skal vi ikke hoppe på. Der måske. Sådan. Vi taber, men vi taber. Vi skal tage med stil, ikke dem først. Hvis du endelig skal tage, skal du huske at tage med stil. Det er ham Erik igen, mand. Jeg tror, han skal smage lidt på noget medicin her. Noget medicin, der gør det der. Hvordan kunne han ikke dø? Hvordan kunne han ikke dø? Ej, jeg sigter på dig. Nej, det gør du ikke. Jo, jeg gør. Nej, det gør jeg ikke. Jo, jeg gør så. Åh, vi skyder derfra. Så rammer. Ikke en hundepuppis. Stadigvæk ikke. Det var da utroligt, mand. Skyder det. Ej, hvor jeg ringer, mand. Ej, hvor jeg dårlig. Nå. Men den her video var egentlig bare for lige hurtigt bare komme nogle små informationer og spille lidt Battlefield. Jeg skal nok sørge for at komme med Battlefield lidt mere sjov uden alle de her kedelige informationer. Så med det der vil jeg bare sige tak for den gang. Jeg håber I nyder det. Jeg håber I vil følge mit projekt nu her i fremtiden, som er meget op over. Jeg håber snart selvfølgelig komponenten kommer. Men jeg skal nok optage det, hvordan jeg ved at samle sådan en computer. Men med det vil jeg sige, vi ses ude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.